Kommunal dagpleje et godt sted at være. Vi tilbyder de 0-2-årige en hverdag i en lille, tryg enhed med tæt tilknytning til deres faste dagplejer gennem en unik kombination af hjemlighed, faglighed og intuition. Med pædagogisk sparring, løbende uddannelse og stor rummelighed skaber vi en hverdag for børnene, hvor leg, læring og sanselighed tænkes ind i alle rutiner og aktiviteter. For eksempel spisesituationen, hvor der er ro til en snak om det, børnene er optaget af. Med børnene i ladcyklen er der tæt kontakt mellem børn og dagplejer, som giver en fantastisk fælles og sansestimulerende oplevelse. Vi mødes ugentligt i legestuen eller på legepladsen, så børnene introduceres til større fællesskaber og lærer de andre dagplejere at kende. Her knyttes venskaber, og der skabes rum for motorisk udfoldelse gennem planlagte aktiviteter og fri, ukontrolleret leg. Velkommen til Tipo, privat dagplejeordning i Tistrup og omegn med mere end 30 års erfaring, som drives af en forældrebestyrelse. Vores 5 dagplejere har forskellige aldre og baggrunde, hvilket skaber en dynamisk kollegaflok. Vi lægger stor vægt på at give børnene en tryg start på livet og skabe gode rammer for deres udvikling. Vi arbejder efter læreplaner, samtidig med at vi giver vores dagplejere frihed til at lave spændende aktiviteter. Vi udnytter lokalområdets legepladser, grønne områder og hinandens baghaver til hyggelige stunder. En gang om ugen samles alle vores dagplejere og børn til fælles legestue. Her får børnene mulighed for at møde hinanden og dagplejerne på tværs, hvilket styrker sammenholdet. Børnene er tilknyttet en fast gæstedagplejeordning, hvor de bliver passet af en dagplejer, de kender, hvis deres dagplejemor er syg eller har ferie. Dette skaber tryghed. Vi vægter samarbejde med forældrene højt for at sikre børnenes trivsel. Vi arrangerer mange årlige begivenheder, som for eksempel forårsfest, hvor både børn og deres familier er inviteret. Vi er blevet et populært valg gennem årene, og vi ser frem til at byde endnu flere børn velkommen og give dem en fantastisk hverdag sammen med vores dedikerede dagplejere. Møllehuset i Tistrup er til 80 børnehavebørn og 12 vuggestuebørn. En nyere daginstitution med fantastiske rammer, der understøtter de optimale pædagogiske læringsmiljøer for børnene. Vi har en anerkendende tilgang til børnene og møder dem i øjenhøjde. Vi sikrer en alsidig hverdag med aktiviteter både inde og ude. Vi vægter nærvær og omsorg for børnene, da det sikrer udvikling og læring, så du trygt afleverer dit barn i Møllehusets børnehave eller vuggestue. I Trane Skole og Børneby har vi fokus på det gode børneliv, og vi lægger vægt på at lave alsidige aktiviteter og finde børnenes interesseområder. Som for eksempel har vi kæphestestævne med andre SFO'er med spring og dressur på børnenes hjemmelavede kæpheste. Vi samarbejder også på tværs af Trane, for eksempel til fodboldturneringer, hvor SFO'erne fra Horne, Tostrup og Tistrup mødes og spiller fodboldkampe. Vi har en del gode traditioner, blandt andet et festligt MGP-show, hvor børnene optræder for deres forældre og søskende. På Trane Skole og Børneby har vi vores skolepapegøjer, Trane og Bjarne, som optræder for de kommende skolebørn og kigger forbi igen, når børnene er startet i skole, for et bidrag til at skabe skoleglæde. Vi glæder os til at se jeres barn i SFO. Det er fedt at gå i SFO! Trane Skole og Børneby. Dit lokale læringsfællesskab, hvor vi skaber en stærk forbindelse mellem skole, daginstitution og vores lokale samfund. Vi tror på, at et stærkt samarbejde mellem skole, institutioner og hjem er afgørende for at fremme jeres børns personlige, sociale og faglige udvikling.